Danmark er jeg født, der har jeg hjemme. Leder du også efter studiebolig? Vi har den helt rigtig til dig. Vi er Lego. Vi har tænkt os at lave crowdfunding. Vi sælger derfor nogle boliger til folk, som tror på os. Og på grund af crowdfunding, så behøver vi ikke at låne lige så mange penge i banken.